Hej, velkommen til Snævneværelset. Jeg hedder Christoffer. Velkommen til på denne dejlige fredag, hvor jeg er på vej til salgsmøde. I har også set i nogle videoer nu, at jeg hele tiden optimerer på mine egne processer og træner og bliver bedre. Forsøger i hvert fald på selv samme. Grunden til at gøre det, og heldig på. Christoffer Gade? Ja, det er klart. En gang til, du forsvandt lige der. Det er mig igen. Hej. Vi skal ind på byggepladsen lige at se på nogle småsteder, der også skal være. Der har du nogen med hjelm med? Jeg har hjelm og sko med i bilen, ja. Tag lige den på panden, og så kommer der bare noget af. Det gør jeg. Hej. En aftale, hej. Ja, det er, når man skal kigge på byggepladser, så skal man have sikkerhedsbeklædning på. Det har jeg så heldigvis bag i benen. Nej, den her træning, konstante udvikling af mig selv som person, og det er både som sælger, det er også som daglig leder, det er også som den måde, jeg performer på overordnet set, den arbejder jeg jo med konstant. Det synes jeg jo er spændende at kunne og blive ved med. Jeg prøver jo at vinde over mine konkurrenter, og det gør man sgu ikke ved at lade sig falde i søvn i en smule succes. Man gør det ved at udvikle sig. Og som jeg plejer at sige, hvis man ikke udvikler, så afvikler man. Og det er på alle ledere fronter, inklusive mig selv og mine egne handlinger, og den måde, jeg driver tingene på, og den måde, jeg performer på. Og i og med, at jeg gerne vil leve af at holde møder, så er det jo også det, jeg skal optimere og blive bedre til. Det er jo ikke det, at jeg også er god til regneark, eller jeg er god til at vurdere mine regnskabstal, eller mine budgetter og alle de her ting, så jeg også er god til. Men det her med at kunne være sammen med mennesker og også skabe noget tillid med det samme. Og så kom frem til det mål, at jeg og kunden får lavet en god handel, og begge parter er glade og tilfredse. Jeg ved ikke, hvordan du selv arbejder med dig selv, og om du gør noget aktivt for det. Nogle tager på et kursus en gang imellem. Jeg har det sådan et mere ongoing forløb, at jeg hele tiden arbejder med det. Ligesom når jeg læser noget om marketing, eller læser noget om, hvordan andre gør osv. Smid din kommentar i kommentarfeltet, hvis du har noget input til, hvordan man også kan gøre, eller nogle deciderede specifikke ting, du arbejder med, som du også måske føler, jeg mangler, eller noget, du har god erfaring med, eller et eller andet. Vi ses. Ha' det godt.